For hittegods, tast 1. For periodekort og wildcard, tast 2. For reklamationer, tast 3. For DSB-omstilling, tast 4. Det er 4. Ja, der er det med, at Hansen fra Essen sagde. Jeg ringer angående, at jeg søger noget information om nogle regler i jeres DSB-tog. Jeg kan ikke rigtig finde... jeg kan godt nok finde noget på jeres hjemmeside, men jeg kan ikke lige finde noget om det, som jeg gerne vil have nogle regler på. Hvad er det i forbindelse med? Jamen, det er i forbindelse med at have sex på toilettet. Okay. Vil du hvad, jeg stiller lige over til korthændelse. Tak. Jeg skal nok have kæft. Goddag, du taler med Hanne. Hvad kan jeg hjælpe med? Ja, der er det med Hansen fra Essen sag. Jeg søger nogle informationer om nogle regler, I har i jeres tog. Jeg har været på jeres hjemmeside, men jeg kan ikke lige finde noget om det her. På hvad? På jeres hjemmeside. Ja. Men jeg kan ikke lige finde noget omkring det her. Det der er, det er, at jeg har mødt en super lækker fyr. Jeg har mødt en virkelig lækker fyr. Ja. Og jeg har ikke set ham i 3 uger. Okay. Og jeg har mulighed for at se ham på søndag, men det er i jeres tog. Er der nogle regler for, at man ikke må have sex på toilettet hos jer? Hvad? At man ikke må have sex på Der er toilettet? ikke nogen, der har skrevet ned, men det gælder jo de samme regler, som der gælder i det offentlige rum. Så umiddelbart vil jeg sige, det må du ikke. Okay, det vil sige, at jeg vil få en bøde for det. Hvad siger du? Jeg vil få en bøde for det, hvis det er. Nej, jeg tror nærmere, man vil bedt om at stige af. Okay. Nå, det var jo selvfølgelig ærgerligt. Det er jeg ked af. Jamen, det er helt i orden. Mange tak for hjælpen. Det er vi også. Hej. Okay, hej.